tilbage i Minus her. I dag er jeg joinet en hel masse. Go, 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 go. Og vi spiller sådan et mega battle dome her. Og ja, vi har 20 minutter fra nu af, og i dag er det bare mig, fordi Kenneth han skulle lige noget andet, lige som vi skulle til at starte. Det var lidt nederen. Ja. Men vi spiller... vi spiller et battle dome. Og ja, hvis I undrer over, hvorfor der kommer en masse lyd, så er det fordi, at Minecraft har valgt at være så trollet, at okay, Minecraft har altså været så trollet, fordi den 1. april i dag, så har de valgt at sige, ja, vi skal lige trolle det alle sammen, så nu laver vi en masse mærkelige lyde på jeres Minecraft, og laver ændre jeres skin til villagers. Ja. Sådan er det bare. Okay. Og ja, lad mig se, hvad jeg leder efter en grotte nu. Benchmarking, den burde jeg måske også lige få her. Vi kan se, så er jeg sådan en dejlig normal villager. Ikke sådan en i lyserødt tøj, heldigvis. Ej, det er ikke noget galt lyserødt tøj. Ja. Yeah. Han laggede ud, okay. Yes. Pumpkin on my face. Oh, er det hvad jeg tror det er? En kæmpe ravine? Som kun var der fordi min chunks ikke loadede. Oh, lagspike. Jeg håber det var en kæmpe ravine. Oh, der var der i hvert fald noget af en grotte. Og jeg har ikke gjort sådan, at alle kan skrive sig hele. Fordi at der er nogen, som før, så har de spawnet ting ind, og det gider jeg ikke at have. De her vælte lyd, de seriøst spastiske. Det er næsten allerede net, jeg tror. Og så iTorch. Sådan der. Så er det ellers bare at komme nedad. Se, åh, det er altid så højt oppe. Dumme vildes. Nå, hvis I gerne vil på serveren, så står IP'en i beskrivelsen. Og I skal bare skrive jeres Minecraft-navn i kommentaren. Og det der, man nu ellers siger, for der er whitelist på serveren. Yes. Men i hvert fald. Getting an upgrade. Den har allerede. Dodge. Femten minutter. Det går hurtigt det her. Jeg var spattet det her. Ah, Minecraft! Minecraft har trollet os. Doesn't break.
Og hvorfor skrev jeg 5 minutter egentlig? Jeg skrev 5 minutter for sådan 2 minutter siden. Eller 15 minutter, tror jeg, jeg skrev. Der er først lige gået 5 minutter. Så pøk, dot så pøk, dot så dot så dot så pøk, dot så pøk, dot så pøk. Dot så pøk, dot så pøk, dot så pøk, oh yeah. That's a pick, that's a pick, that's a pick. Kom så ned med mig. Jeg skal ned og have noget til at dræbe de andre. Og som sagt, så er vi 7 personer. Kenneth kunne desværre ikke være her til det her sådan event, hvis man kan kalde det det. Men fordi han skulle noget andet, desværre. Han skulle til Magus Lane, så hvis jeg lige laver min base hernede, så tror jeg, det bliver meget smart. Nej, det gør forresten ikke. Nu skal jeg lige tænke mig om her. Og der skal jeg have lavet en ny hakke her. Jeg laver lige nogle sticks. Magus Lanebar Zombie. Magus Lanebar Zombie. Magus Lanebar Zombie. Og i måske skulle der ikke komme nogen video ud i går. Mig og Kenneth, vi optog en rigtig fed let's play for vores survival, hvor vi viste, hvad vi havde lavet her, men desværre så blev der en eller anden sær grund, så blev videoen ikke optaget. Så hvis I gerne vil have lydfilen, det har jeg, den kan jeg godt bruge, der var en lille Xbox der. Hvis I gerne vil have den, så skriver I bare, vent, hvor ham der den ene er du. Kommer din ven, spørgsmålstegn. It's a brick, it's a brick, it's a brick, it's a brick. Jeg kan egentlig godt se andre sådan meget populære YouTubere uploade video i dag. Eller sådan, så havde de bare sådan lidt villager skin på i dag. Undskyld for det der, det var lige min lillebror. Ham hørte det sikkert noget af. Ja. Så kom han også med i videoen. Woo! Han spiller også med... Oh yeah, I found a cave. Oh yeah, this is a good cave. Der er næsten allerede 10. Give Lea T-O-R-C-H. Og der, så fik man lidt brøds lige her. Hvorfor satte jeg min... Det var ikke meningen, at jeg skulle sætte den ud. Nå, jeg har da i hvert fald nok cobblestone. Og som sagt, vi har 20 minutter, fordi det er... Sådan der, sådan der, sådan der. Jeg ved godt, der var noget guld der længere tilbage. Det skal jeg hen og tage her om lidt. Hvad er det, det vildt, jeg siger? Da da da, da da brug, da da brug. Yes. Sådan der. Og ham der blev bare det med crash. Eller hvad det er. Hvad lærer vi på? 21. Hvorfor lægger jeg lidt lige nu egentlig? Han er der bedre. Jeg ved ikke om I kan høre det, men så siger de sådan kløk kløk. Er det bare mig eller ham der Mac død sådan her mange gange?
Water, water, there is water, there is water. Water, water, I need water, water, there is water, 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 I need water. Ever spit? Ah, Sander, jeg tror, jeg har nok jern nu. Så er det vist bare til at lede efter nogle diamanter. Skal jeg også lige tilbage til alt mit andet jern her. Oh, der er guld i loftet også. 10 minutter tilbage. Sjovt, jeg synes, der gik meget lang tid fra. De første 5 minutter gik meget hurtigt, og de næste gik ikke helt så hurtigt. Det er underligt. Sådan der, sådan der, sådan der. Der lukker vi også en spand, så vi kan få. Sådan der her, der er noget guld. Beklager, han har sikkert måske han døde i lava eller noget af den stil, det ved jeg ikke. Eller måske hans ting blev sprunget i luften. Jeg ved ikke. Jeg må få en vandspand her. Og så water, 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 water. Det er læbis det her. På et minutter tror jeg sikkert, at jeg er tilbage. What the, what the? There is water, there is water, there is water. Jeg var lige ved at dræbe mig selv der, mand. Har på fornemmelsen, at en Sofie godt kunne finde på sådan noget. Det ved jeg ikke. Ja, nu skal jeg lige se, hvor lang tid jeg er tilbage. Nu skal jeg lige have sådan et økse her. Jerntøj. Støvler. Hjelm. Sådan der. Yes, så kører vi. Så er det ellers bare op.
Der er warp spawn. Så også der heal. Så er der bare en level der. Ja, der skal ikke enchant nu. En level der. En level der. Se hvor min base er nok højst sandsynligt herovre, for jeg er den eneste, der har smadret min kiste. Jeg vil ikke bruge selve spawn, det er dumt. To sekunder, jeg skal nok få det, bare roligt. Hvor er min økse henne? Hvorfor lader en jernøkse? Jeg er fuldstændig fra den. Mand, det er 5 minutter tilbage. Du får det, prik, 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 prik. Chop, chop. Så jeg håber, jeg får noget æble ud af det her. Og så er det også tid til at tjekke. Så så heal, sådan der. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. If mag, chicken, C-H-I-C, chicken, 16. Give mag, TNT, 16. To minutter. Skal jeg ellers til at dræbe nogle kyllinger? Tænk hvis du... Er det virkelig sådan her, det er at være en villager? Det må godt nok ikke være sjovt at være villager. Yes! I got an apple! Så er jeg vist fully geared out. Klar til at slagte nogle formentlig. Jeg tænker, at jeg venter lidt op i min base. Jeg har desværre ikke fået nogen bue, men det var fordi, at ja. Jeg skal ikke skrive her. Jeg skal først hele vejen op, og så skriver jeg 1 minut. Nej. 1 minut. Ikke mere CP efter det. Break, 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 break.
Skal jeg lige ned og enchant mit iron sværd, som jeg ikke har lavet endnu? Så skal der warp spawn. Så skal vi enchant det her med et level, hvis jeg kan det. Hvis jeg kan få et level der. Sharpness 1, yes. Feather falling, ah yeah. Dumme villager skin. Skal du se. Biologisk sikker i stedet rigtigt, tror jeg. Tredive sekunder. Water, jeg skal bare have én grus. Åh, det var synd. Jamen, jeg synes lige, så er noget grus, ellers. Vi lige så snakke, det er water, det er water. Macros doomed to fall by a creeper. Jeg synes, alle sammen, de falder lige nu. De dør på stribe. Så det er noget, de aftalt sådan ultimativ dead party. Så går så heal. Er der en faktisk en... En abandoned mineshaft? Are you shitting me? Det er der i hvert fald noget snor, kan jeg se. Er der virkelig nogen, der har fundet det her? Hvor er der noget grus henne, mand? Åh ja, Mac han har fundet det. Der er noget grus. Det koster et bag. Jeg skal lige op her og lave en jernskovl. Fem sekunder skriver vi nu. Back. Skal man lige nå at have det her gravel. Så vi står og hakler på vores base. Så nåede jeg alligevel at få en bue. Heldig for mig. Og forholdsvis heldig faktisk, hvor meget gravel har jeg. 2 sekunder. Et sekund. Tid, udopstegn. Ikke mere TP, udopstegn. Så er min lillebror står dernede. Jeg skal lige sætte min kiste ned og sætte alle de ubrugelige ting ind. Jeg skal også lige sætte min obsidian. Sætter den sådan, at man ikke burde kunne ændre pearl op til den. Og står sådan. Den der, og så skal vi lige have nogle af de her blokke.
Så er det ellers bare at sætte alt det, vi ikke har brug for herinde. Det der. Jeg tror heller ikke, vi har brug for den. Der er en enderman dernede. Han kunne jo godt finde på at gå ned og dræbe, men jeg tror ikke rigtig, jeg har lyst. Så om det sådan på noget lidt for farligt. Nu er det ellers bare at kigge rundt og se, om der er nogen, der har base her i nærheden. Og så er det vist ellers bare at hakke noget grus. Jeg må nok også hellere lige lave min bue. Jeg er nok også nødt til at tage et kig forbi spawn. Jeg vil gerne have en enchant på den nemlig. Det er der mange endermænd sådan noget. For rart lige få lidt det. Sådan der, nu er det snart kamp. Hvad så? Jeg laver lige nogle pile ud af det, jeg har indtil videre. Typisk valgt at skrive sådan noget. F-mag op obsidian 1. Og ja, hvis I gerne vil join serveren, så skal I bare skrive jeres Minecraft-navn i kommentaren. Så, yeah. Og så bliver I whitelistet. Og sådan lidt forskelligt. Serveren 24/7. Det var lige lidt langsomt der, mand. Forstod ikke, jeg tænkte lige, han er ude. What? Den giver meget god mening. Skal jeg have mine kyllinger her? Bare sådan lige for sjov, ikke? Så laver man lige den her. Min lille mor har plantet en blomst. Wiu! Fuck os, jeg kan ikke ramme. Jeg venter altså med at angribe til det bliver dag, tror jeg. Jeg skaffer noget mere grus i mellemtiden. Der bliver en del folk, der skal elimineres for at vinde det her. Det er farligt at bygge sig så højt op, det ved jeg godt. Ja, hvad kan vi ellers snakke om? Jo. Ikke i dag. Udopstegn. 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 Jeg skulle mene, at jeg er i gang med at få en del grus allerede. Skal vi se, hvor meget flint eller for mange fjer jeg har. Okay, sådan der sagde jeg der igen, jeg skulle lige snakke med min lillebror. Skal også trykke OBI lige et dag og give ham lidt jern her. Sådan der, sådan der, sådan der. Jeg har lidt guld, hvis han gerne vil have det. Eventuelt måske lige lidt mad. Jeg tror så er det første gang, han spiller, så ja,
Sådan der. Nu har jeg snart fået alle de pile, jeg overhovedet skal bruge. Dig. 4 flint. Sticks, der har jeg min sticks. I lea, han må gerne få en flint, hvis han gerne vil have det. Værsgo. Yes, jeg tror lige, jeg laver sådan et sikkerhedslag her i min base. Så der er sådan her kant rundt om. Hvem lagget ud? Og hans obsidian står højt op. Skal nok passe lidt på. Nå, men i hvert fald, nu tror jeg, det er tid til, at jeg får de rigtige tools ud. Til at dræbe nogle personer. Hvad vil jeg ellers have? Jeg vil gerne have mit gyldne æble. Jeg laver lige sådan en kant her, så det bliver endnu sværere at komme op på min base. Nå, jeg faldt ned, det var derfor. Man må næsten til at angribe, skal man ikke? Skulle man tage initiativet? Jeg skal lige se, hvor de andre er henne. Vent, det der klik... Nå, det der klik igen. Loader personer. Derhen er der en. Herhen er der ikke nogen. Herhen er der ikke nogen. Derovre er de alle sammen, så det ud som om. Så det ikke ud som om, der er nogen her om bag ved mig. Så ja. Jeg tror, det er tid til at villager Yoshi. The mini villager. Eller the Yoshi. The mini Yoshi. Angriber. Jeg vil ikke angribe mig lidt over. Det ville være lidt ondt til at starte med. Jeg tror selv, det kan de få noget jern. Må lige se. Jeg burde måske lige lave nogle pressure plates her. Og så burde jeg måske sætte dem sådan. En her og en her. Og så sætter vi ellers bare lige lidt TNT rundt omkring heroppe. Det var en edderkop. Er jeg sikker på, at jeg gerne vil gå ned? Tror jeg. There is water. Min mad skal jeg lige herned her. Nu har jeg ikke så meget tendens til at springe nogen andre baser i luften. Oh shit, nu skal jeg ikke angribe mig den der. Oh, yes, boys, killing. GG. Options, videos, settings, sætter mig ned på 7 igen. En fuld diamantudstyr. Seriøst, hvad er der galt med folk og X-ray? Det er totalt X-ray, det der, mand. Au, hvad var det? Hvad i alverden var det der? Var det en, det var helt sikkert en creeper?
Fuld diamantudstyr. X-ray. Prik, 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 prik. Men hvordan? Seriøst. Var nogen, der ikke forstår det der med ikke at cheat? Ah, min lillebror vil reaktere en heks. Red ham! Red ham! Han vil sætte sig selv. Red ham, red ham, red ham, red ham! Sådan der, jeg reddet ham. Superpal. Men lillebror han synes, at han gerne vil springe mig i duften. Der er footet der. Han render vist bare rundt og kigger. Du skal ikke sætte ild til mig. Du skal ikke sætte ild til mig. Der er en derovre i skoven. Prøv at se, om jeg kan snige mig lidt rundt om bagved her. Prøv lige at komme op på træerne og stå og kigge. Okay, hvordan i verden kom han sådan? Jeg tror bare, jeg smutter. Okay, der er en anden, der er på vej, der prøver at komme op min base. Nogen efter mig. Så ikke sådan ud. Så bare jeg bliver op min base. Du er tæt på mig. Døde min lillebror. Nej, jeg tror, at de troede, han var peaceful. Eller han... Stop team, udopstegn. Teamer. Hvordan i alverden har de fået fuld diger? Jeg skal blive nødt til at starte nogle kyllinger her. Jeg ramte det, mand. Okay, lidt hit. Anne-Sophie. Jeg ved du mig, Anne-Sophie, mand. Æd min bue, din. Jeg har fornemmelse af, at der er nogen, der prøver at snige sig ind på mig. Jeg sætter også lige en barrikade her. Jeg tror stadig, hun står derinde. Åh ja, så er der krig. Nu er det real krig.
GG. Hvor er de henne? Det, jeg er bange. Jesper Nissen dernede. Jeg lader som jeg ikke er heroppe. Prøv hvis han prøver at bygge sig op, ikke? Hvor folk kan de dernede under jorden. Hvad er det? Det er som de den ene bygger. Hvad laver man lige på egentlig? Han er bare rundt den stille og roligt. Er en kylling? Du skal ned derfra. Gå og fortæl dig Jesper Nissen. Der er alt for mange vinkler, jeg skal holde øje fra. Mega stressende. Hold dig væk. Tak for det. Åh, jeg ryster. Ah, kom igen. Så er der vist fight der. Anne-Sophie, hun jagter. Enderpearl. I like to see. Okay, nu er der ikke så meget med at gemme sig længere. Nu er der ned i action, folkens. Selvom det højst sandsynligt bliver min egen død. Nu kommer der en kæmpe fight derovre, så skal jeg se, om jeg bare lige kan være ham, som kommer ind. To et par kills, og så... smuttet igen. Det ser ud som om, de dræber én kun. Åh, vel, da han slår mig. Jeg har også fået en zombie eller sådan noget. Kom her, Anne-Sophie. Kom så. Kom så her, Anne-Sophie. Du skal spise lige om lidt, jeg ved det godt. Du har nemlig ikke spist endnu. Ah, yeah! Sharpness 1, diamantsvær. Åh, hvad? Jeg vandt! Skorstræk fly! Whee! Yay! Nå, tak fordi du smager alle sammen. Jeg er helt sådan. Tak fordi du smager alle sammen. Min Yoshi er og kendspiller her ikke i dag, så jeg kan ikke sige kendspiller også ude. Tak fordi du smager alle sammen. Ses en anden gang. Farvel. Min Yoshi ud. Bye bye.